Der bliver færre og færre indbyggere på Lolland, og det er særligt børn. Folk på Lolland og Falster dør tidligere end befolkningen i resten af Danmark. Min tale, ja, det er nok sgu en meget god idé til det. Folk de ser lidt på Lolland og Falster som et sted, hvor at folk er lidt dumme, eller der sker ikke noget. Så sad min fod fast. Jeg hedder Mette Aagaard, jeg bor på Lolland Falster. Jeg er næstformand i Lolland Falster Loftstorm. Det er grundlovsdag i dag, og jeg skal være med til at høre de andre tale, og så skal jeg tale til sidst. Normalt bliver vi 50, men det ser ikke ud, som om vi bliver så mange i dag. Det er måske 20 eller sådan noget. Der er nogen, der har sagt, at de kommer, ikke? Ja. Mit engagement er, fordi jeg tror, jeg havde dårlig samvittighed. Alle de fordomme, som der egentlig er, det havde jeg også selv, før jeg flyttede til Lolland og Falster. Skal vi bare have nogen til at komme også? Ja. Det vil ikke gøre noget. Nej. Der er mange af dem, som plejer at komme, de skulle på arbejde. Og det er simpelthen så ærgerligt. Det er jo en vigtig dag. Vi er ikke overrendt. Ja, det kender det. Morten og jeg skal jo giftes på lørdag. Jeg friede til ham sidste år. Det var mig, der friede til ham. Til vores traktortræk. Ja, nu er der noget, der slet ikke... Husker du selv vores arbejde med? Ja, 1. Ja. Nogle gange kan folk godt være meget dømmende på, at man er hernede fra og sige sådan, at det er dernede, hvor at alle dem ikke ved, hvad vi skal gøre AR. Ja, det er jeg så ikke helt enig i. Ja, for det vil være mit bedste bud. Det vil være... Dem derude i opvasken, de holder da bare deres egen fest. For mig gør fællesskabet bare alt. Jeg er vanvittigt socialt anlagt og elsker at være sammen med mennesker, så hvis jeg ikke havde et fællesskab, så er jeg ikke sikker på, at jeg ville bo her. Altså har I bare en fest herude, eller hvad? Ja, det er mit. Ja, altså det kan også være hyggeligt at stå i opvasken. Vores venner er ligesom den familie, vi selv har valgt. Jeg kan ikke se, hvor jeg skulle bo andre steder. For mig er det, fordi jeg har hele mit netværk hernede nu. Morten og jeg har en ejendom 6 minutter herfra, hvor vi har alt det, vi har drømt om. Så er der faktisk mere, der går op, end det burde være. Fedt. I like that. Så er det blevet tid til dig, Mette, vores regionskandidat. Værsgo. Lolland og Falster er mere end fordomme og overskrifter. Vi har været dygtige, vi har været forgangsfolk. Det har vi ikke været nogle år. Men vi skal tilbage dertil. Jeg tror på, at vi kan vende fortællingen fra udkant til forkant. Jeg tror på Lolland Falster, og jeg tror på, at vi kan noget særligt her. Tak. Mange poser. Nu dør Marie. Ja, for helvede! Nu går det, jamen det går galt nu. Og det er da også fint. Men november. Så spændende. Også enkelte, der er lidt beskæftiget. Når man sidder deroppe som valgtilforordnet, og vælgerne kommer ind,